Hej alle sammen og velkommen til Kaspers Debat. I dag der skal vi snakke om salget af Minecraft til Microsoft. Det er simpelthen købt Mojang, og det synes jeg er rigtig, rigtig spændende, fordi det kan have stor indflydelse, der er til et spil med rigtig, rigtig mange spillere. Jeg ved ikke så meget facts med det, men jeg synes det kunne rigtig spændende at så tage den op som debat. Og jeg synes, hvis jeg starter med at sige det, altså Microsoft, de laver jo, har jo lavet det der Windows og det der, ved jeg. Og så har de også det der Xbox, og laver de vel også nogle fjernsyn. Jeg ved ikke så meget om det, men jeg ved bare, det med Xbox, det har jeg jo så selv prøvet. Og det bruger mig ikke særlig meget om. Jeg skal aldrig nogensinde have Xbox One, det kan jeg godt sige. Og det er fint, de sidder og spiller det derude. Det her, det er ikke en debat om Xbox One, det er en debat om, at de har købt det. Rent hvad jeg kan forstå, så, og hvad jeg også sådan kan danne lidt eget indtryk af, så gør Microsoft lidt mere, hvad de passer sig om. Hvor jeg synes, Mojang og de hørte lidt mere efter fans og sådan noget. Så på det punkt, der er sådan lidt okay. Det er det så bare sådan, hvad de laver fuldstændig om i det. Der er også en anden ting, vi skal lige tænke på. De har købt det for, de har købt det for garanteret en rimelig stor sum penge. De penge vil de jo gerne have ind, og sådan en som mig og dig og sådan noget, vi har købt spillet jo, og der har vi givet pengene til de andre, som allerede lige har fundet en større sum penge oveni. Så jeg ved ikke, om de finder på et eller andet sjov, eller om de får der reklamer over det hele, eller hvad fanden der kommer til at ske. Men de skal jo tjene nogle penge på en eller anden måde, og jeg har lidt svært ved at se, at det skal være af nye, der køber det, at de tjener dem. Det har jeg sgu lidt svært ved at se. Så på det punkt er jeg også en lille smule bekymret, om de kan fordreje den lidt til, at man skal betale et eller andet om måneden, ligesom på Xbox eller et eller andet. Og det har de jo fuld rettigheder til, og... Men igen, det er jo, hvad jeg frygter, det er jo ikke, hvad jeg ved. Så det skal ikke, gå, altså det her er, hvad jeg sådan frygter. Der kan også ske rigtig gode ting, de er også rigtig dygtige til, nogle ting er de rigtig gode til. Og hvis de bruger tid og har lyst på det, fordi Minecraft er jo stadig sindssygt populær, så tænk nu, hvis de forbedrer det, så vil alt jo være godt og sådan noget. Og så der var endnu flere, der købte og sådan noget. Det ved jeg ikke. Men den ligger sådan lidt på det der, ikke? Om hvad de vælger. Om de bare vælger at køre en helt ny stil. Måske lave fuldstændig om i det. Det vil blive underligt. Måske vil det fuck hele Minecraft op. Måske vil folk blive så super på det. Jeg ved det ikke. Hvis de laver et eller andet med pengene. Penge, det er jo noget, der rammer de fleste. Det er jo nærmest en fax. Altså, hvis det er noget, der rammer med pengene og sådan noget, så mister de jo mange jo. De mister i hvert fald mig. Det kan jeg godt sige med det samme. Jeg vil ikke gide at skulle købe spil igen. Det nægter eller betaler om måneden, eller hvad de kan dreje den til. Det gider jeg ikke. Så det er det, jeg mest frygter. Så så jeg ved sgu ikke. Jeg er spændt på, hvad det er. Det er jeg sgu. Og det er jo der, I kommer ind i billedet egentlig. Jeg vil egentlig ikke lave den her debat så langt, fordi det er en debat, som jeg håber folk selv vil skrive nogle ting til os og sådan noget. Måske ved I noget, som jeg ikke ved. Jeg ved ikke særlig meget om det, og jeg synes også, det er sjovt ikke at vide noget om det, fordi så bliver man overrasket over, også hvad I skriver. Jeg kun lige ganske kort undersøgt. Så prøv en gang. I kan skrive, hvad I ved, hvad I synes om det. I kan skrive, hvad I håber på og sådan noget også. Altså, der ikke sker, der sker, og... Altså er det godt og dårligt, og så med nogle begrundelser, hvis I har lyst, argumenter, så videre og så videre, så læser jeg det meget gerne. Og så skal I lige huske også at lave nogle nye, altså komme med nogle nye debatter, jeg skal snakke om. Så der er egentlig ikke så meget mere at sige til det andet, at vi må krydse fingre for, at det går den vej, vi alle sammen håber, eller mange af os håber. Og så må vi se, hvad det bringer. Og jeg er lige så spændt som mange andre, men jeg har snakket med om det, der er mange, der er spændt. Så venner, jeg håber, at I kunne lide min video, jeg håber, at I deltager i debatten, fordi at det er spændende emne, det her, synes jeg. Så venner, alle sammen, veninder og venner, I må have det rigtig godt. Hej.